De fleste af os kender det kun alt for godt. Følelser, der pludselig løber afsted med os, og i nogle tilfælde får os til at handle irrationelt. Følelserne er vi på ingen måde herre over, kan du sige. Der er det affekten eller følelsen, der vælger mig. Den havner jeg i. De store følelser er ekstremt vigtige for os, men de er også ekstremt farlige for os. Betyder det, at der er en måde, hvor med ens hjerne pludselig lukker sig om sig selv, og man har svært ved at styre noget som helst? For nogle af os kan følelserne blive så voldsomme, at de fuldstændig overtager styringen i vores liv. I denne temalørdag vil vi dykke helt ned i menneskets psyke og gå på opdagelse i vores følelsesliv. Men hvorfor har vi dem, når de kan få os sådan på afveje? Og kan vi genvinde kontrollen? Når vi har følelser, så er det selvfølgelig, fordi vi har brug for at overleve. Der er en hel række teknikker af psykologisk art, som man faktisk kan anvende. Når du lader dig styre af din vrede, så er det klart, at du ender med at skubbe en masse mennesker, du holder af væk. Hjørnestenen i det, vi laver, det er en åndedrætsteknik, der hedder Sudarshan Kriya. Det er noget værre hokus pokus, men det virker. Det er bare at få lov til at se sig selv i øjnene. I en lade i Søllerød er 17 mennesker samlet, der er i gang med at lære at mestre deres følelser. Lad os lige starte med at rejse os op. Jakob Lund underviser i meditations- og åndedrætsteknikker, og han benytter metoden Breathe Smart, der er en terapiform bygget på gamle indiske åndedrætsøvelser. Udviklet specielt til at håndtere negative følelser, tanker og mindske stress og aggression. Vejrtrækning, den er jo fuldstændig forbundet med de tanker og de følelser og den historie, som vi har, den måde, som vi trækker vejret på. Ikke? Og nu, hvis folk har frygt, ikke, så trækker man vejret på en speciel måde. Ikke? Eller hvis man er vred, så trækker man vejret på en speciel måde. Ikke? Hvis man bliver lettet, uden man lægger mærke til det, så begynder man at trække vejret fra et dybere sted. Ikke? Ånder ind og holder vejret et øjeblik. Og derfor, når vi så arbejder med vejrtrækningen, så kan man selv lige pludselig begynde at ændre på den sindstilstand, som man har. Ikke? Mange af de personer, der er samlet her, har oplevet, at forholdet til deres følelser har kastet en mørk skygge over deres liv og har haft store konsekvenser. Jeg har siddet i fængsel for væbnet røveri, biltyveri og indbrud, den meget, meget brede vifte. Der er også nogle ting, som jeg ikke vil komme ind på, som jeg virkelig skammer mig over. Altså, jeg skammer mig over det hele, men der er også nogle ting, som jeg egentlig bare helst vil lade ligge, og så arbejde med det i mig selv. Danny arbejder dagligt med sin vejrtrækning for at holde følelserne i kontrol. Altså det kunne for eksempel, hvis jeg var på vej til et eller andet familiearrangement, og på vejen så er trafikken ikke ligesom jeg ønskede det. Jeg sprang op som en trold af en æske. Det var ikke bare trolden op af æsken, det var også med de her 2 shotguns i hver side, der bare var ladt med diverse grimme ord og verbale tilsvinelser. Altså, det er rigtig mange gange, hvor jeg har stået af min bil og udvist en truende adfærd, som der har virkelig skabt en frygt hos folk. Og det var jo bare med til at fodre den der djævle i mig, ikke? Fordi jo mere frygt jeg kunne få frem i folk, jo mere stærk, jo mere sej, jo mere uovervindelig følte jeg mig. Der har ikke været nogen refleksion over det overhovedet. Ikke andet end, jeg følte, jeg var skidesmart, skide sej. Men jeg tog fejl. Jeg tog grueligt fejl. Den indre vrede har også haft en høj pris for 26-årige Jonathan. Han afsoner lige nu i et åbent fængsel, og har siden han fyldte 20 år tilbragt 3 år i fængsel for forskellige domme for blandt andet vold, våben og stofbesiddelse. Han begyndte forløbet for et halvt år siden. Ja, for det første har det reddet mig nogle år i fængsel, ikke? Og har gjort mig uvenner med en masse mennesker, jeg egentlig holder rigtig meget af. Og har forvoldt mig en masse smerte. Når du ikke kan finde ud af at agere ordentligt over for andre mennesker, når du lader dig styre af din vrede, så er det klart, at du ender med at skubbe en masse mennesker, du holder af væk. Fordi du simpelthen bare reagerer for voldsomt. Nogen vil sige, at vrede er jo bare noget destruktivt. Ikke? Hvorfor har vi ikke hævet os over den emotion? Ikke? Altså, hvorfor er vi ikke så kloge, at vi ikke udviser vrede? Men der er ingen tvivl om, at der er ikke noget af det, vi har, som ikke har en funktion.
Det skal for det første bruges til at manifestere mine grænser, hvornår du krænker mig. Det skal bruges til at manifestere ejendomsret, for eksempel. Når nogen går mig for nær, når nogen vil tage noget fra mig, som jeg føler hører til mit. Og det skal bruges til ligesom at forsvare mig i forhold til alle mulige former for overgreb, som jeg kan lide. Bare føl luften, der passerer ind og ud gennem næsen. Der er forskellige måder, man kan tabe sig selv i sanserne på. Så den ene måde, det er, at der har været nogle dårlige oplevelser, der har været nogle dårlige indtryk, noget, der har været ubehageligt, og så straks så kommer man ud i sanserne og være på vagt på, hvornår sker det igen, når man er på vagt for at beskytte det. Man er ude i omgivelserne, ikke? Man er i et højt beredskab, og i det høje beredskab, der mister man ligesom sig selv ud i sanserne, ikke? Mister kontakten til noget i sig selv, ikke? Som selvfølgelig er nødvendigt, man skal være på vagt, men hvis man mister kontakten til det, der ligger bag sanserne, så begynder det at blive problematisk, ikke? I over 10 år har Jakob Lund haft et tæt samarbejde med en lang række fængsler både i Danmark og resten af verden, og har flere tusind gennem sine kurser. De fleste af dem, han underviser, har været fanget i en ond spiral, hvor vreden og aggressionen er blevet den styrende kraft i tilværelsen. Men det kræver et stort arbejde at ændre folks handlemønstre. De første gange, jeg kørte de her øvelser, der var de fysisk ubehagelige. Der fik jeg det dårligt indeni. Og jeg blev vred, og det gjorde ondt, og det var godt nok. Det var ikke sjovt. Men jeg blev ved. Så jeg har et eller andet sted godt kunne fornemme, at det var det rigtige, og blev glad for det forholdsvis hurtigt, ikke? Selvom jeg synes, det var røvubehageligt i starten, så kunne jeg godt mærke, at det var som om, det satte gang i et eller andet. Det er bare at få lov til at se sig selv i øjnene. Der er ting, jeg har gjort, der kan røre mig så dybt, jeg næsten ikke kan være af mig selv. Det er noget værre hokus pokus, men det virker. Hjørnestenen i det, vi laver, er en åndedrætsteknik, der hedder Sudarshan Kriya. En åndedrætsteknik, hvor man over en længere periode trækker vejret i nogle forskellige rytmer. Og så når man trækker vejret over en periode i de her forskellige rytmer, så begynder kroppen og langsomt at begynde at regulere sig selv og begynde at forløse nogle af de fastlåste mønstre, som sidder inde i systemet. Både rent kropsligt, men også rent psykisk. Det at få noget ro på en gang imellem. Lære de tanker, når man får det der tankespind, hvor hjernen bare gør af dig, ikke? Hvor den bare så råber af dig og siger sådan og sådan, og der var du fucked up, og det var der ikke i orden, og hvorfor gjorde du det, og nu er det også din skyld, at var det latterligt, og det buller bare derud inde i hjernen på en. Jeg har fået nogle værktøjer til ligesom at sige til min egen hjerne. Jeg har lært min egen hjerne at holde kæft, og det er rart. For Danny var det allerede i løbet af hans opvækst, at de uhåndterbare følelser begyndte at vokse i ham. I bund og grund så kommer jeg fra nogle trygge rammer. Jeg har fået masser af kærlighed. Både mig og mine 2 søskende. Men min mor har altid givet mig masser af kærlighed, givet også masser af kærlighed. Så jeg er egentlig aldrig blevet svigtet. Jeg har bare været svær at styre. Og efterhånden, som jeg også er blevet ældre, så er der kommet mere krudt i den der røv der, ikke? Og de ukontrollerbare følelser tager til, efter han får sin første dom, og som teenager bliver han fjernet fra sin mor. Og så sætter man mig bare alene ud i verden. Jeg kan huske også, hvor man bare smed mig ind på et hotel på Vesterbro. Og der er ingen opsyn overhovedet. Der var det bare oplagt og super fedt endelig at hive kammeraterne med ud og lave alt muligt snavs. Så der var jo ikke noget. Der var jo frie tøjler. Hvis ressourcerne havde været der til at holde mere fast i mig, også frem for ikke at overlade mig så meget til mig selv, som man i virkeligheden gjorde. For er det i virkeligheden komisk, at man gør sådan noget, ikke? Altså, man fjerner mig fra min mor. Det giver ikke nogen mening. Og det hele eskalerer langsomt. Jeg har haft et massivt hashmisbrug. Og det har jo selvfølgelig gjort også, at der har været en masse ting, der har været gemt af vejen. Det har også været en stor del af det med min vrede, ikke? Altså, det har jo lagt en dæmper på det. Så når jeg ikke har været påvirket, så har jeg virkelig været helt oppe i det røde felt. Det, som måske er nyt for mange
af de her, når de går ind i det her, det er, at de får nogle små glimt af det indeni, som stadigvæk er intakt. Ikke? Selvom historien måske har været fucked up, selvom man har gjort nogle ting mod andre og mod sig selv, som ikke har været særlig konstruktivt, så er der faktisk noget, der ikke er smadret. Og jo mere man får tilgang til det, jo mere kan man faktisk begynde at hele nogle af de sår, som der nu måtte være. Ikke? Og selvom Jonathan stadig er midt i terapiforløbet, er han allerede nu begyndt at mærke en forandring. Prøv at forestille dig, at du har sådan en stor byld inde i hjernen med lort. Og så kommer der en med 2 fingre og bare... Så hele lortet springer samtidig. Og dermed også sagt, at når den byld er trykket, jamen, så kommer der jo også nogle ting ud, ikke? Det er jo ikke fordi, at du kan trykke en byld og så bare gå rundt med hvad der nu kommer ud i hovedet, vel? Du bliver nødt til også, og så skal man så til at tage sig af, hvad der egentlig var inde i den, og pleje den lidt, og sørge for, at den ikke bliver betændt igen. Og der var også noget arbejde der, ikke? Men det var sådan, jeg vil beskrive det. Det svarer til at få trykket en bums ind i hjernen. Hvis man har masser af had inde i sig selv, og hvis man har masser af vrede inde i sig selv, jamen, så projekterer man det ud i verden, hvis man ikke er bevidst, ikke? Og hvis man begynder at blive bevidst, jamen, så lige pludselig så begynder man at kunne se, at det kommer fra en selv. Det er første skridt, og næste skridt er også, at man faktisk også har en mulighed for at kunne ændre på det selv, ikke? Men ellers tak for i dag i hvert fald. Det vi i virkeligheden gerne vil gøre, det er, vi vil gerne gøre det mere attraktivt at være med sig selv, ikke? Fordi det er det, der er hele problemet, det er, at det er ikke særlig attraktivt at være med sig selv, hvis man er fyldt op af negative mønstre. Og den mindste lille ting kan aktivere enten frygt eller vrede, eller at man bliver nødt til at lukke af, eller man bliver nødt til at putte lidt eller andet ind i kroppen for at kunne være til stede, ikke? Der er stadig et stykke vej, inden Jonathan afslutter undervisningsforløbet, og hans håb er, at det kan give ham kontrollen over sig selv tilbage. Jamen, glæden fremkommer som de andre grundfølelser fuldstændig spontant, når der sker noget for dig, som du godt kan lide. Når der sker noget for dig, som realiserer nogle af de mål, som du har haft, ikke? Når du opnår nogle af de ting, som du har sat dig for at opnå osv. Så glæden er et feedback til dig om, at du er på rette vej. Danny er nu kommet igennem sit forløb. Volden og hashmisbruget er slut, og det har givet ham et helt nyt liv sammen med sin familie. Men min søn, han betyder alt for mig, og en kæmpe stor del af, hvor jeg er i dag. Uden ham, så tror jeg, det har været pænt skidt. Jeg tør slet ikke at tænke på, hvor det kunne have været ind den. Skal jeg prøve at tail whip? Ja. Jeg laver stadig min praksis hver evig eneste dag. Det var som en stor knude, der blev bundet op. En masse kedattighed, instinkt, vrede, dårligt selvværd, eller hvad pokker det nu har været. Altså, det har nok været en god blanding af det hele. Ikke? Så var det ligesom, at det bare kom til mig helt automatisk, at jeg havde ikke lyst til at ryge. Lange, dybe jives og alt det der. Og har ikke råd siden. Jeg har sgu fået livet tilbage igen. Min mor har fået sin lille dreng igen. Mit knæ! Jamen, der har været nogle vildt fede situationer, hvor der bare er så meget lykke indeni, og tårerne bare triller ned ad kinderne, og der bliver krammet og følt igennem. Masser af kærlighed. Det er dejligt. Følelserne kan altså hurtigt løbe af med os, også selvom det skaber mere skade end gavn. En ting er at være jaloux, og en ting er at skulle have styr på det. En anden ting er at være i stand til at snakke om det fornuftigt, stille og roligt, så det netop ikke kører op i de der fuldstændig sindssyge skænderier om. Hvis du hele tiden går og er vred, så tænder du også noget i andre vrede mennesker, der trækker dem over imod dig. Og folks vrede vil gå ud over dig. Det er ligesom om, at vreden det er en snebold, der triller og bliver større og større og skaber mere og mere lort omkring dig. Hvad kan vi lære af det? Måske være lidt mere nærværende over for hinanden. Være til stede med hinanden, så vi får fat i hinandens dybder, og at vi hver især kan føle tryghed i at vise vores egen sårbarhed. Lige så hurtigt vi kan komme i følelsernes vold, så kan vi også godt lære, hvordan vi undgår at havne i situationer, hvor vi mister kontrollen, hvis vi er bevidste om det og ønsker det.
Mange af os forsøger desperat gennem det meste af vores liv at kunne kontrollere de her følelser, som vi føler driver os afsted. Som om, at vi var blevet sat ud på havet og bare drev med stormen. Og det gør vi selvfølgelig også til en vis grad. Men samtidig så har vi også mulighed for at sætte sejl på den her båd. Og i hvert fald måske ikke være helt sikker på, hvilken havn vi kommer hen, men være sikker på, at vi kommer et eller andet sted hen. Og jeg tror, en stor del af glæden ved følelser er også, at man er ude på havet. At man er ude, og man nyder at være en del af den her natur. At man nyder rent faktisk at sejle rundt med de her følelser. Og derfor tror jeg, at det vigtigste, når det drejer sig om følelser, er måske også at tillade sig at være lidt i følelsernes vold. Ikke hele tiden at ville kontrollere dem, men også nyde dem, mens de er der. Så i stedet for at prøve at skubbe det væk, så byder det velkommen. Omfavner det, fordi jeg har jo faktisk fået noget, jeg aldrig nogensinde har haft før. Jeg har fået følelser. Jeg har fået mine følelser tilbage. Så omfavn det igen på godt og ondt.